Så vi vil nu gå igennem emnet, skal vi finde os i global opvarmning. Og her starter de med så at tale, at nogle virksomheder vil virkelig ikke vil ikke begrænse deres udslip af CO2 og andre drivhusgasser. De mener nemlig, at det vil gå ud over deres penge, deres værdifulde, dejlige moneter, mens andre mener, at det er både godt for miljøet og pengene at begrænse den her globale opvarmning. Og det er jo så det, man kan diskutere som. Jeg tænker bare sådan, at det er mest de der nok kulfabrikker og kulvirksomheder, som nok ikke vil have, at vi sidder og begrænser, hvor meget de kan forurene, fordi så vil det også begrænse, hvor meget de kunne sælge, og så videre. Og så er der også en del sådan interesse i olie rundt omkring, som det der oliestater og sådan noget, som er ret interesseret i. For eksempel, når Grønlandsisen den smelter og sådan noget, grund af så der er mere land og sådan noget, hvor de kan begynde at bore i efter olie. Så er det sådan lidt ligesom, at olie er sådan magt, og sådan rigdomagtigt. Og det her, det er så et billede fra 1989, hvor at der var nogen, der tabte en masse liter olie. Jeg tror, det var 42 millioner liter, og efter 20 år senere, så og fisken ikke vender sig tilbage efter den her ulykke, den så skete. Så det var ikke så godt. Og så her så taler de om, at de har fundet en ny rute i september 2009, hvor det så lykkedes for første gang for fragtskibe at sejle fra Sydkorea nord rundt omkring Rusland for så at komme til Europa, som så gjorde, at det var billigere og det var mere klimavenligt at sejle til Europa fra Korea-området. Og det gjorde jo det billigere og mere miljøvenligt. Her kan vi så se billedet over ruten rundt omkring kloden. Så er der også sådan en del fokus på alt det energi, du bruger i dagligdagen. For eksempel hver gang du sådan kører bil, eller skruer på varmen, eller sådan bruger sin computer. Så og når du gør det, så udleder du så en del af CO2 ud til atmosfæren. Og så nu flere penge bruger vi for eksempel på transport eller ferier, som også vil udlede CO2. Og så en dag vil en gennemsnitlig kineser måske endda rejse lige så meget som en dansker. Så prøver jeg at overveje, hvad udledning af drivhusgasser vi så vil gøre på det tidspunkt. Så er der sådan nogle tekniske løsninger, som man kan lave for at sørge for, at klimaændringerne ikke bliver så store. For eksempel i Holland er de begyndt at bygge digerne højere, og de begyndte at lave huse, der kan flyde, så hvis der kommer en oversvømmelse, så begynder det sådan at flyde. Og så er der også det problem med, at mange skiportsteder i fremtiden bliver nødt til at lukke, på grund af, der kommer mangel på sne, på grund af klimaforandringer. Så for eksempel op i Alperne forsøger man at beskytte sneen med et hvidt klæde, så sneen ikke opvarmes af solens stråler nær så meget og sådan noget. Og så nogle andre steder, der går de bare helt hen, og så laver de bare kunstig sne, og så spreder de det så ud over banen, eller hvad du vil kalde det. Men altså, i de fattige lande har de jo overhovedet ikke råd til de her meget dyre løsninger. Og der er det så et billede af de flydende huse på havet i Holland. Og så helt til sidst har vi, at alle har et ansvar, og det handler meget, meget kort fortalt, at du skal egentlig bare være opmærksom på, hvordan du udleder CO2, og så prøve at gøre det så lavt som muligt ved at udlede så meget CO2. Så.